nu. Hej, mit navn er Pelle. Hej, mit navn er Jeppe. Og vi synes, det bedste ved 9. klasse var juleafslutningen. Og det var vores. Ja, hej, jeg hedder Anton. Og jeg hedder William. Og det her, det er mit fedeste moment i 9. klasse. Det her, det er mit fedeste moment i 9. klasse. Lidt for meget hvad? Der var jo fri bare. Fri bare hvad? Hvad fanden har du fået at vide hjemmefra? Det her, det er sidste gang, kammerat. Hold kæft, et fjols. Det var nok nogle af de sjoveste clips, vi havde I 9. klasse, ja. Skal jeg kappe dig, Arla? Hej, jeg hedder Bartik, og det bedste med det her skoleår er Ronnys VGA. Jeg hedder Christian. Det bedste, der er sket i 9. klasse, det er GG-chat for Oliver. Hej, jeg hedder Oliver, og mit yndlingsmoment af 2026 det her skoleår her, det var da William han brækkede sig i Jakobs have. Okay, hej, jeg hedder Victor. Mit yndlingsmoment i 9. klasse har nok været Berlinturen. Ja, mit det var nok Du siger navn. Hector. Jeg hedder Hector. Det var nok, at Oliver knækkede sig i bilen ud over mig. Ja, og min, det jeg har allerede sendt. Jeg hedder Christian, og det er GG-chat, og så Oliver. Der er fri bar! Der er fri bar! Jeg hedder Mikkel, og det sjoveste, jeg har oplevet her i 9. klasse, det var nok, da Oliver han brækkede sig en bil. Og Ulrik blev sur på ham. Yes, så noget af det sjoveste ved 9. klasse har været vores sidste fodboldkamp. Skal man hjælpe? Min yndlingsting i 9. klasse, det er forhåbentlig sidste skoledag, og det er at sidde ved det runde bord i alle mulige timer. Hej 9. klasse, mit navn er Adam, og jeg synes det bedste ved 9. klasse, det var Berlin, fordi det var sjovt. Hej 9. klasse, jeg hedder Albert, jeg kan godt Jeg hedder Nora, og det bedste ved 9. klasse, Mit bedste minde fra 9. klasse er... Der var rigtig mange gode momenter i 9. klasse. Men hvis jeg skal nævne et, så vil jeg nok sige, at det... Storm her. Jeg synes det bedste ved 9. klasse, det var vores. Mathilde Lærke nummer, og det bedste ved 9. klasse var... Hej. Det bedste ved 9. klasse, det har været. Der var rigtig mange gode momenter i 9. klasse. Men hvis jeg skal nævne et, vil jeg sige... Jeg vil sige, det bedste moment ved det her skoleår var... Mit bedste minde fra 9. klasse, det var... Mit allerbedste minde fra 9. klasse, det er... Hej! Hej, boys and girls! Vores yndlingsting ved 9. klasse var... Hej, jeg hedder Maja og Katrine, og vi synes, at turen til Berlin var bedst. Berlintur. Berlintur! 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 Fordi det var fedt. Berlinturen. Berlin. Berlin. Berlin! Yes! Kun Berlin! Og det går fedt! Ja! Og jeg der var så ung, jeg troede vi skulle være de første kærester på månen.
to